Nu er vi i køkkenet på et lille husmandssted fra et sted, der hedder Turup. Det er ikke noget særligt stort hus, så det er ikke noget særligt rigt hus, så det er heller ikke noget særligt stort køkken. Der er kun lige det, der skal være. Der er ildbænken her, hvor man kunne lave mad over bål, og som i skorstenen hænger sammen med den store bageovn, som er lige inde ved siden af. Den har der ikke været plads til her i køkkenet. Og så er der et lille bord, som man kan arbejde ved. Der er heller ikke så frygtelig mange genstande herinde, kan I se. Der er ikke så mange køkkensager. Nogle af dem, I kan se, dem kender I sikkert fra i dag, selvom de har et lidt andet udtryk nu, men bruges nogenlunde til det samme. Det er jo i princippet genstande, man egentlig godt kunne bruge. Du kunne godt sætte gryden på bålet og så lave mad igen i dag. Men vi gør det ikke, fordi det er museumsgenstande. Det vil sige, at de skal passe særligt på, så vi bruger dem kun til at vise frem. Vi laver ikke mad i dem. En af de ting, som er lidt anderledes end dem, I kender fra jeres egne køkkener, men som tit findes i de gamle køkkener i bondehusene herude, det er lejlen, som hænger der på væggen. En lejle er i virkeligheden en vanddunk, men jeres er nok mere af plastik og lidt nemmere at bære rundt på. I lejlen kunne man have vand, når man skulle ud på marken og arbejde, så man havde noget at drikke med i løbet af dagen.